Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra FitFlop. Her er fat i en super smart sandal slippers, lige lavet med et ekstra touch. Det ekstra touch er den her lyse bund, der lige er sat ud over den anden, så den får et lidt mere sporty og let udtryk. Den er lavet i sort glat skind med to brede remme, der sidder over vristen, så den har altså godt hold på foden, og den rummer altså også rigtig godt i bredden. Den her sandal er lavet på den brede læst, så den både rummer godt i bredden, men er egentlig også lidt stor i størrelsen. Det skal man lige være opmærksom på. Den er lavet på den her rigtig gode Micro Wobble Ball Sole, som er kendetegn på de fleste af FitFlop sandalerne. Hver gang man går i sandalen, så træner den ekstra baller og lår, og det er jo et dejligt plus. Så skal lige nævnes, at den her tykke sål her, den er enormt blød og stødeabsorberende, så hvis man går meget eller står meget, så er den skøn at have på. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.